Ja, og så er vi kommet til hjertepakkerne, og det siger noget om henvisningsperioden, om vi er nået for patienterne inden for de der 9 dage, vi har til det. Og Britta, vil du komme lige og sige noget om tal her? Og der vil se, at i februar måned, der så vi 75% af patienterne til tiden, men desværre så her i marts måned, der er vi kommet ned på 39%. Okay. Så det vil sige, at der er en del, vi ikke når at se inden for de dage. Så vi har været inde og kigge på, og det gjorde vi i januar måned for at se, hvad det var årsag til, at hvornår vi så dem. Og der var det typisk, at vi så dem 10. dag, så det var tæt på. Ja. Men så Pernille, du har været... Ja, fordi der kan vi ikke være mål i januar, dem så vi her på 10. dag. Så vi ser, at vi fik dem ret godt i mål alligevel. Men så har jeg kigget på tallene i marts, der hedder det, så vi finde ud af det samme længere. Dem, der ikke er inden for de 9 dage, det skubber sig længere og længere, så vi ser dem senere og senere. Okay. Ja, så det, der har vi altså et problem her, som vi er nødt til at skal have kigget på. Rita, har du nogle forslag til, hvad vi kan gøre her? Altså, jeg foreslår, at vi inddrager nogle tider i vores aftenambulatorier. Altså, vi Okay. tager nogle, Vi tager nogle huller der, altså på dem ind der. Ja, så vi prøver i hvert fald sådan nu og her at løse det lidt med at finde nogle tider i aftenambulatoriet. Ja. Vil du og så kan man jo godt, at når man ser her antallet af patienter, som får til pakkerne, der kan man se, at det er faktisk nogle af det samme antal, der kommer. Så man kan godt undre sig lidt over, hvad det er, der gør, at man synes, at man ser det ikke så meget. Er der nogen, der har nogle forslag til noget konkret, om vi måske skal have talt op, om vi har tider nok i vores ord til pakkerne? Kunne vi gøre det? Altså man kunne lave til hjertepakker om måneden. Ja, så vi ser om udbud og efterspørgsel, om det passer sammen. Ja. Det har vi vel egentlig også kigget på før, har vi ikke det, og set vi egentlig mangler en dag. For at kunne overbringe os. Ja, så vi kommer hurtigt til at hænge efter. Så det var rart nok lige at få et overblik over, hvordan ser det egentlig ud, det vi aktuelt har. Men Mette, vil du skrive et kort på den? Ja, så hopper vi videre herned til udredningsperioden, altså om vi når at få patienterne udredt inden for de 10 eller 12 dage, vi har til det. Victor, vil du og sige noget om de tal? Altså det er også sådan lidt spændende, hvor meget vi når, men altså vi ser 65% til tiden der også. Så det går opad, men altså alligevel, der er jo en del, vi ikke når at se, så det har vi så været inde og kigge på, altså hvad det er, der gør, at vi ikke ser dem til at tælle sammen, og der så laver sådan nogle brikker der, at det blandt andet CT-korrigerer, som der er ventetid på i den periode. Så er det årsagsark, der er udfyldt, Så vi ser ikke patienterne til tiden til CT? Nej. Har vi nogen fornemmelse af, hvad grunden er til det? Ja, er det så taget kontakt derned til, og det viser også, at der har været nedbrud på apparaturet, så det er 2 dage, der er gået væk, så det kan i hvert fald forklare meget af det. Okay. Ja. Og så ser vi, at der er også noget omkring KRG, det hænger også lige lidt. Kan det hænge sammen med, at vi hænger lidt efter i forhold til at få patienterne set i første omgang? Ja. Så noget af forklaringen kan ligge der. Ja. Så nu prøver vi jo så at speede lidt op herop, så man kan måske håbe, at det får afsmittende virkning ned på det her. Når de indhentes den manglende aktivitet. Ja, det er også det, så vi kunne så prøve at se altså nu om en måned eller sådan noget, hvordan så lave det samme, og gå ind og kigge, om de så er inde til tiden. Lave en ny måling der. Ja, tak for det, Britta. Ja, så går vi videre